Danmarks største gidspræsident. Du burde holde din dame i længere. I ved præcis hvor jeg er. Sværger har damer på lær. Damer på lær. Kinga, Ida, Thea, Gitte, Camilla, Stephanie, Liva og Emma og Mie. Det er så svært at være så god. Ida, Liva, Emilie, Karma, Ingel, Sofie, Martha. Skal jeg bare fortsætte? Hvor lang tid skal jeg blive ved? Er der mange? Ja. Okay. Frederikke, Signe, Karoline, Sofia, Cecilia, Victoria, Simone. Jeg tror, det er det. Var det det? On your ways from way back way. You know that I don't play. Streets not safe. Kinga, kan du godt lide drenge? Ja. Synes du selv, du ligger? Ja. Hvem er nogle af dine rigtig gode venner? Drengevenner? Det er Emil, Jeppe, Markus, Christoffer, Valdemar, Thijs, Frederik, Gustav, jeg ved det ikke. Det bliver ved vel. Er du ikke tørstig? Jo. Kan du godt lide drenge? Ja. Hvem er nogle af dine gode drengevenner herfra? Rasmus og Jonas, sådan tror jeg. Du gør det godt, damn right. Jeg kunne hælde. Kan du godt lide drenge? Ja. Er det du godt kan lide drenge? Jamen, drenge, de er meget søde. Synes du selv, du ligger? Ja. Hvem er nogle af dine gode drengevenner? Valdemar, Christoffer, Markus, Salomo, Asger. Er du tørstig? Har du sådan kæmpet for pigerne, synes du? Har det været svært? Nogle sværere end andre. Det kommer vel an på personen, hvor meget jeg har drukket. Nej. Vil du have noget imod at kysse Dampelino? Nej, jeg har ikke noget imod det. Okay, godt. Alkohol? Køber alt på alkohol? Ja. Det er ikke fordi, du er lidt billig. Jeg er ikke billig, men villig. Din røv, den er stor, jeg vil have den med hjem. Jeg er inde på klubben hver eneste dag. Pilfingersag, man kan ikke stole på en pige med en hæv. Jeg sagde, at du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Din røv, den er stor, jeg vil have den med hjem. Jeg er inde på klubben hver eneste dag. Pilfingersag, man kan ikke stole. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har
Catch me riding dirty. Dejlig flyver, koen har et dejligt yver. Den knipper mig! Ja! Jeg bliver træt. Kinkefænder, vil du være kinke med mig sædepletter på din pink sweater efter hedenetter? Lad mig knippe dig for din skide spjætter, og min pik hænger ikke. Fuck, der er meget gode sladder på den skole her. Fuck, det er sindssygt. Vi elsker sladder. Ordentlig meget. Især om andre. Love is in the air. For mit hjerte, det tilhører dig. Fordi jeg allerede har en kæreste, og jeg føler mig ikke tiltrukket af ham. Så der vil slet ikke være nogen mulighed for at I kunne finde sammen. Ikke rigtigt. Fordi vi venner ikke mere. Så du tror ikke, der vil være en chance for, at det kunne komme til at ske? Nej. Men hvad kan du godt lide ved hende? Hendes personlighed. Jamen, jeg tror, vi passede bare ikke så godt sammen. Altså, fandt ud af, at det var noget specielt ved Asger, der ikke lige passede ind. Det passede bare ikke helt. Okay, ja. Og der er I ikke kærester? Det blev vel bare ikke til noget. Hvorfor ikke? Var der ikke plads? For vi skal ikke være kærester, så hop ned for mine tær. Fordi vi er venner. Skulle der til, før at I kunne blive kærester? Det ved jeg ikke, det skal vi bare ikke. Kan I blive ved med at kysse til alle festerne så? Ja. Fordi han er lidt ligesom den irriterende storebror. Ja. Best friends forever. Keder det? Nej, det er jeg faktisk meget glad for. Et par på skolen, som jeg synes, det er rigtig synd, at de aldrig nogensinde har fundet sammen. Så det er i den grad Thomas og Lærke. Lærke og Thomas. Så er Lærke og Thomas. Jeg vil ønske, at Lærke og Thomas. Jeg ønsker også par, der aldrig kom sammen. Thomas og Lærke. Girl, I'm in love when you wind that TikTok. I'm fuck with you. You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you. Ja. Fuck. Hvor fanden blev han af? Kælling, ikke en lyserød prinsesse, jeg er en kælling. Kælling, tager på toilettet. Der skal løje alt muligt her. Jeg er en frisk pige. Det er ikke rigtigt, hva'? Har du venner? Rampasse, drenge, rampasse. Så lad mig træde. Slip våbnet. Bygge med de bom stærke fyre. Fem gange om ugen. Har du noget mål med din træning? Op til stor. Ja, vil du betegne dig selv som et beast? Lad mig se dig wine, girl. Okay, hvor tit træner du? Cirka dag. Så hver dag? Ja. I hvor lang tid? Cirka sådan. Okay, hvor mange kilo er det, du har der? Cirka 10 hver. Hvor meget, eller hvor ofte træner du? Vi har for tiden har en kort pause, hvor jeg lige sådan fylder op. Hvad træner du mest? Overarm. Okay, er det for dig, eller er det for damerne? Du er bedre con la papaya. Jens Hansen havde en bondegård, i-a-i-a-o,
Og på den gård, der var en ko. Ia, ia. Er det mig nu? Okay, vil du have noget imod at være sammen med 9. klasser? Nej. Kunne du godt alle 9. klasse pigerne? Ja. Kunne du alle 10. klasserne? Nej. Okay, hvorfor kunne du ikke? Jeg ved ikke. Hvad støv der noget? Ej, fy satan. Vil du have noget imod at være sammen med 9. klasser? Nej. Kunne du godt give det? Ja. Hvorfor er hun lækker? Hun er bare flot, der. En pænt ansigt. Hvordan vil du have det med at være sammen med sådan en 10. klasse? Det vil jeg ikke have så godt. Hun er lidt gammel, så. Den som jeg vil have, den der altid smiler. Noget imod at være sammen med 9. klasser? Kunne du godt Alberte? Ja. Hvad er det ved hende, der ligger? Hende generelt. Og alder en rolle for dig? Altså, som regel så hænger ens udseende også lidt sammen med ens alder. Så altså en 80-årig kvinde vil være for gammel? Nej. En 13-årig? Nej. Man kan vel ikke gøre for, at man har charme, og rent magnetisk drager frøkner og så fru. Det har jeg nok gjort. Så det kunne du godt? Det kunne jeg godt, ja. Har du dårligt med det? Ikke rigtig faktisk. Er det fitness-tur næste gang? Nej. Nej! Tavligt gjort, når du lige har været ved at være på en god runde der, så kan du ikke lige tage den sidste med. Altså Jonas, hvis du nu havde en fløjt med en pige, vil du så også senere have en fløjt med den piges søster? Det er jo ligesom bare at tage en eller anden. Det Jeg kan ikke lige sige på stående fod. Det er svært for mig at sige. Du, hvor Astrid hun bor henne? Jeg har vidst det engang. Ved du, hvor Stampe bor henne? Nordsjælland. Hvad er Astrids livret? Pizza. Stampes livret? Pasta med kødsovs. Eller kan du bedst lide jyder eller sjællændere? er nok sjællænder. Støtter du Anna eller Rosa mest i det her drama? Støtter ikke nogen af dem. Kunne du nogen af dem? Ja. Er du efter en pige? Hvis hun er pæn. Han har mørkt hår. Kan du godt lide vegetar torsdag? Nej. Nævn en sådan kendis, du synes er pænt lækker. Megan Fox. Megan Fox her, mest her af dem her fra skolen af. Torben. Frækkeste brunette på dansegulvet. Du den